Hej og velkommen tilbage til episode 3 af min Fullcraft 2-serie. Det er faktisk en video, som jeg lægger op på YouTube, som ikke er en stream. Det her vil lave, fordi en del, i lang tid, det var hele sidste uge faktisk også, men der er kommet ting i vejen. Men jeg vil gerne have en del, ligesom ordnet, sådan der. De her kyllinger her, det skal være, det er sådan en grind at lave, og det er lidt kedeligt at bruge det på en stream. Så jeg vil lave det her i en YouTube-video. Så jeg har fået en del, nogle lokkyllinger, nogle bonekyllinger, noget gule og noget black og noget rød og i blå, og så nogle glowstone-kyllinger herover. Og så skulle jeg finde, der er nogle kyllinger, man ikke kan få i andet. Man kan ikke breed den, men man skal finde den. Så jeg skulle finde en flint chicken og en sand chicken også. Og det har jeg off-cam prøvet næsten 2-3 timer i går for at finde. Og I kan se her på min map, jeg har været rundt over det hele. Jeg har været ned her og rundt, og jeg kan bare ikke finde en biome, der er vanilla, eller som er sand, hvor de her skide kyllinger og andre, det er shrub biome, det derovre. Jeg kan simpelthen ikke finde nogen steder. Så andre, var det Spy, han sagde, at der var sket nogle fejl inde på spawn, hvor der var, ja, han havde dræbt Ender Dragon, og så var ægget teleporteret tilbage til spawn. Og det er kun mig, der kan pille ved spawn, så jeg har faktisk fået mig et Ender Dragon æg. Det er meget rart at bruge, når vi skal lave flight med Ender Dragon. Men han var så flink at donere mig en sand og en flint kylling. Der er en flint kylling der, og der er en sand kylling der. Så nu kan jeg ikke komme videre. Så se, hvad vi kan lige gøre. Og de skulle meget gerne være 10-10-10 alle sammen. Hvor er min egalizer? Så der var den. Det må jeg så leve med, det er 10-10-10 jo. Så ser jeg. Du er 10-10-10, og det er du også. Yes, fint nok. Så tager vi lige dig. For jeg har gjort klar til mit område her bag her, hvor det hele skal være. Så du skal være der. Sådan der. Og en flintkylling, du har der. Så her det bliver min række, hvor jeg kommer til at have 8x6 i 3 højden. Og så burde jeg kunne have alle kyllinger. Der er jo nok 126 eller 125 forskellige kyllinger, som vi ser her. Hvis man skriver snabel af chicken, for chicken mods, så kan se, der er 21 rækken her, og der er 5 op her. Der er lige en 6. række her, men så er det en ekstra der, så det er der 6 gange, der 121, det er så, ja, 126 minus 1, så 125 kyllinger. Det er noget, man ikke kan breede, noget, man skal finde. Så jeg har fået min sandkylling og min flintkylling, og så kan jeg begynde at breede den nemlig. Hvis man siger her, en sand chicken. Det var ikke det, jeg skulle trykke her. Den kan man breede med en sand og en flint, så får man gunpowder, og hvis man har sand og clay, så kan man få silikon og så videre. Men alle de her kyllinger, de ligger sådan til grundlag for crossbreed nemlig. Så ser jeg sand og gunpowder, så får vi sulfur, flint og iron. Og iron, det er bone og flint. Så ser jeg, den kunne vi så lave til at starte med her, ikke? Så. Jeg får lige endet at rydde op, og så laver mine breeding grounds, de kyllinger her, kan se her, de er helt 10-10-10 nu, de ved at være der. Efterhånden så får dem op på 10-10, så får jeg forløbet dem herover. Og når jeg først har lavet de her basic chickens om til 10-10-10, så kan vi endet nemmere crossbreed den. Og når man crossbreeder en 10-10-10 med en anden en og en anden 10-10-10, så er den faktisk 10-10 fra starten af. Og så er der bare full power fra starten af, så det er jo dejligt. Så jeg får lige endet at breede de her op til 10-10-10, stille og roligt. Og så starter jeg min første crossbreeding med at lave en sand og en flint. Hvad var det? Så der. Skal vi lige se en gang. Lige døbe en gang her. Så flint. Det var forkert. Skal højklik. Så siger vi, det var flint. Hvad er der giver jern? Se. Der var en, der gav. Det var bone og flint, der gav jern. Så det sætter lige derop, så jeg lige viste det. Hvordan det fungerer, men det kræver lige, at min bone chicken er 10-10-10. Så jeg kommer tilbage, når jeg får den her på 10-10, og så kan vi lige lave noget crossbreeding. Yes. Jeg fandt lige ud, der var en basekylling, jeg ikke har lavet, og det var en cactus green kylling. Så vi tager bare lige noget smeltet kaktus og kommer rundt om et æg. Sådan der, så får vi cactus green kylling. Fordi en green egg, den har vi der. Det giver cactus green egg, og det skal vi blandt andet bruge til at lave lime og cyan og kokum, der var en, der var mere vigtigt, slime og clay og også XP chicken. Så den skal vi lige
have hatchet. Jeg har lige lavet, lige gået væk fra det her kompaktløsninger, og lavet et, sådan et ordentligt hatchery herover, hvor der er andet, er nogle forskellige pens, jeg kan lige bop, der er noget lyksåter, så den vokser hurtigt. Jeg har fået en henhouse, så den stammer alt det her loot, der kommer rundt omkring her. Og så bare, nu skal jeg noget sige til den her chicken feed her, så dyrene vokser en smule hurtigere. Så ja, det har vi lavet. Så, men jeg arbejder videre, og arbejder på at få lavet min 10-10-10 bone chicken, så vi kan parre dem med vores... Ja, har vi fået det nu? 10-10-10. There we go. Går vi lige herover med den også. Og sætter den der. Vi skal lige have en til, fordi jeg skal også bruge en til at breed med, nemlig. Så er der en til. Der er der. I må gerne lige puppe en ud nu. Tak. Så har vi fået breedet vores sandkylling op. Der. Og vores flint. Der. Og den propper så herover ved siden af to af de her, ved siden af anden. Der. Og der. Sådan der. Og så hvis vi kigger på sandkyllingen her. Sand chicken. Der. Hvis vi breeder den med flint og sand, så får vi gun. Flint og sand. Hvad var den der lavede iron? Iron chicken. Er det rullet senere, eller hvad? Slag chicken, iron. Hvad var den henne? Det er iron chicken. Det er... Nå, det er bogen. Så laver vi bare gunpowder med dem til. Men vi har taget en 10-10 flintkylling og en 10-10 sandkylling, og så får vi til syden en gunpowder. Så ja, vente. Mens vi venter på min gunpowder chicken bliver færdig derovre, så skal jeg også bruge et sted at ligesom opbevare alt det loot, jeg får for kyllinger af. Og der gør jeg med den klassiske, jeg bruger et draw-system. Så vi skal lave en draw-controller. Vi skal bruge nogle redstone torches, der sådan der. Det må jeg ikke sige, og vi skal bruge noget quartz. Nu har jeg her et eller andet sted. Quartz. Der, vi skal bruge to. En to. Ups. Så kan vi lave de her comparators. En to. Og så skal vi bruge en draw af en eller anden art. Der laver vi bare sådan en standard draw. Red. Sådan der. Og så burde vi kunne lave en draw. Og vi har en diamant. Det ved jeg også, vi har. Ellers skal vi bygge en. For jeg har min diamantsigt derovre. Jeg tror hele tiden, det er en creeper, det der. Det er pænt irriterende. Nå. Sådan der. Bum. Vi kan lige bygge nogle drawers. Og der kan jeg godt lige bare bruge de her. Til de gængse ting. Altså alle æg og sådan nogle ting, der bruger vi bare. De er 2x2, og så prøver vi en masse void upgrades i. Så kan vi bare stå og spytte ud. Men vi skal også bruge nogle almindelige store drawers. Til alt det, der giver ud, for eksempel iron og guld og sådan ting og sager. Så ved jeg. Jeg får lige bygget en lille væg herovre. Oh. Det var ikke min rønne egenfyldningfæld her. Der er lidt TPS-lag, men det, den har da hårdt, den her server her. Og den forsvandt. Det fik jeg senere. Jeg får lige bygget en væg herovre med drawers til alt vores loot. Og så vender på gunpowderen herovre. Så har vi to kyllinger, de har hygget sig. Nu se, der er flint, feather og chicken på den her, og i den her, der er der... Nå, kom til at tage dem ud. Men der er en gunpowder chicken, som er 10-10-10. Så den vil jeg andre flux til herover og hatche. Lige der. Og jeg har så mellemtiden mine lokkyllinger vokset op også, og jeg har fået mine... Der. Jeg har fået min bone chicken op til 10-10-10, så den har fjernet herover. Og så Bytakos, han var lige før. Han er lige på besit. Hey, så det kan jeg ikke. Han er lige nysgerrig for at kigge på min køer, min blomster og sådan nogle ting og sager, og min lille pøl her. Hej, hej. Så, jeg fik lavet mit drawersystem herover til den yield, jeg får indtil videre af de her tre kylling her. Så skal jeg som sagt ward upgrade i det her, og så på et tidspunkt, når jeg har lavet pulsating iron, så skal der være forbindes conduit til alle de her ting her ned under jorden, og så bliver jeg automatisk kørt herover i. Og jeg har så lige skrevet en liste her, at jeg skal lave kaktus og røde kyllinger, det giver koko, og koko glowstone giver nether wards, og redstone giver glass, og gold giver diamond og nether wards giver ender pearl, og iron og ender pearl giver pulsating iron. Og så skal jeg også bruge iron, gold, diamanter, så vi skal lave en 8 forskellige crossbreeds. Jeg prøver, som jeg kan gøre det i den her episode her.
så vi kan få polishing iron, så vi kan forbinde andet. Alt det her op til dwarfstemmen, så bare køre direkte fra rumpetterne og kyllingerne direkte herover. Det er planen. Se lige lidt. Hej. Et lille top tip tricks, man kan gøre med kyllinger. Jeg har fået den her level 1. Nu ser jeg. Røp. Level 1 kylling her. 1-1-1-1. Så kaktus. Nu ser jeg igen her. Hvis du sætter den sammen med noget, den kan bide sig med, for eksempel en bone chain, som er 10-10-10. Så gør vi sådan her. Den er 10-10-10, kan jeg se. Yes. Du skal ikke løbe væk. Kom her. Så er der en chance for, at man kan få en cactus green chicken egg, som er 9-9-9. Det, så det er en del hurtigere at breede den op fra bunden af. Så når du har en 10-10-10 kylling, så bare sæt den sammen med en anden kylling, den kan breede sig med. Og så er der en chance, at du får et meget høj yield af æg. Så top. Ude på min rejse fik jeg også lige samlet noget kaktus og noget pumpkin og noget weeds og noget sugarcane. Og det jeg gerne vil lave, det er de her nature seeds. Og der skal man så bruge 4 af de her, kan jeg se. Og det nature seeds, de kan gøre, det er, at de kan lave grass blocks, mycelium, vines, kaktus, de kan lave det hele. Så de er altså rigtig gode at have. Så dem vil jeg have. Så lad os lige lave dem hurtigt. Der. Bum. Bare bruge 4 af dem. 1, 2, 3, 4. Og så kan vi bare klikke den der og der, og så har vi kaktus, eller vi har nature seeds. Sådan der. Fedt. En rød 10-10-10 kylling. Og en kaktus kylling. Yes, en jernkylling. Nu skal vi herover. Der. Der er også en kakao kylling. Haps. Du kommer lige over. Så har vi en guldkylling, som ligner en pigman, pigkylling. Der vil være plads mange herovre. Skal du op på forreste række? Det skal du. Lige her. Så er det tid til en nether chicken. Du skal have foran her, fordi du skal kigge ud af vandet. Der. Så kan vi tjekke redstone chicken af. Ups. Du får en plads lige her. Ah, og der. Og så fik vi vores nether war chicken. Du skal ikke løbe væk. Du skal herover. Lige der. Så har vi et glaskylling. Den ser lidt gennemsigtig ud. Der er jo flux herover. Over for limekyllingen. Og så har vi endelig fået vores pulsing iron chicken. Der tager vi og propper herover. Og så når jeg vender tilbage, så har jeg fået høstet den fra jern og fået lavet alle de her conduits. Jeg lavede en conduit, for jeg skal bare bruge nuggets til at lave ender og conduits. Så når jeg næste klip er tilbage, så har jeg fået proppet conduits i alle de her pensels, så alt det indhold, der er i dem, de ændrer, det forsvinder og ryger direkte over dwarf-systemet. Og så er jeg i gang med at lave en obsidian ko herover, chickens. Så der er en lavekylling et eller andet sted, den er lige der, jeg skal vente på, den vokser op. Og når så crossbreeder en vandkylling med en lavekylling, så får man obsidian, fordi så kan jeg lave void upgrades til det her dwarf-system. Så der er altid nogle klokker til systemet. Så yes, jeg er tilbage lige lidt. Så er kyllingeområdet helt tomt. Jeg har fået alle de kyllinger, jeg skal have. Jeg har fået, pulsing iron, som I ser, så har jeg lavet de her ism conduits. Så har jeg også fået lavet en lavekylling og en emerald kylling. Det var faktisk ret nemt, den der. Men jeg kan se, den skal lige... Den er ikke koblet til. Nu gør vi sådan her. Og så siger vi extract. Og så begynder tingene bare at flyve ud. Bum. Og den her også. Jeg tror, alting har en plads herover. Det havde det. Så vil jeg også lige sige, at den skal suge ting ud numsen på den der. Og så fik jeg lige lavet en obsidian chicken, også. Så ser vi lige extract der. Og den har den ikke, yes. Fordi jeg skal bruge string. Jeg lavede også en string chicken. Den har et eller andet sted her. Find den henne. Er det en string chicken der? Det er den, ja. Yes. For jeg skal bruge en masse andet net, fordi en ting, jeg har alle de her kyllinger kørende herover, så har jeg en backup kopi herover. De her nets her. Så hvis jeg skal crossbreed den flere, så kan jeg lige tage dem herfra. Det er meget nemmere. Og som det sidste, jeg skal lave, det er, at jeg skal lave upgrades til de her store straws her. Det er derfor, jeg lavede emeraldkyllingen herover. Den ligner faktisk en vælge. Jeg er faktisk pænt grim. Grim er den i hvert fald. Og så skal jeg ward upgrades, sådan så er tingene ikke og bare sådan spytter ting ud over det hele. Det gider vi nemlig ikke. Så jeg har nogle obsidian. Jeg skal bruge nogle pinde. Dem har jeg faktisk på mig allerede, men vi skal bruge flere. Sådan der. Og så skal vi bruge... Jeg har dem herover.
Den lavede jeg vist nok. Ja, lige der. Og så siger vi her. Void upgrade. Den har vi der. Sådan der. 5 stykker. Og den første, jeg skal lave den på, det er nok manured. 31 stakke. Der kan være 32 stakke i. Og den her også. Og så 13. Den får også lige en der også. Og så alle de æg her også. De skal også have. Så det er det, jeg skal lave off-cam. Det næste, jeg skal lave, det er faktisk videre med... Der er en lure derovre. En nabo, han laver. Sidder han bare der? Hvad fanden er han gang i? Sådan en lurker, mand. Ja, det er Assassin Panda, der er. Hun kigger bare på. Nå, det næste, jeg skal lave, det er, at alle de her kyllinger, de laver en røvfuld af de her feathers og manure. Og der har jeg fundet ud af det, der hedder hatchery model. Nu ser jeg hatchery her. Der kan vi lave en shredder. Det var den, som lavede de her feather fibers, og så kan man lave plastik. Det kan være ved at smelte de her feather fibers. Og den kan man faktisk køre igennem en methane digester generator. Så en methane power generator plus energy form af liquid manure in a digester. Liquid, så den kan jo bare lave strøm, den der. Så den tror, vi skal lave den der. Og en fertilizer mixer, det er noget med at blande manure og vand, så får man lige først, og så prøver man så over den her, så skulle den meget gerne lave strøm. Så jeg tror, vores første strømkilde skal være kyllinglort, simpelthen. Og så er der nogle forskellige upgrades her, man kan prøve i og sådan ting. Så det skal være sjovt at kigge på. Og så skal vi også lave den her. Det er en Lucky Egg Machine. Og den her, giver man den æg og plastik, så vil den lave forskellige prizes. Og så kan man åbenbart få de her Lucky Eggs her. Og det er til syden også en quest herovre. Så yep. Jeg tror, det er en quest, det her er. En Lucky Egg quest. Så får vi en masse emme ting. Og jeg fandt også ud af, at jeg troede, at jeg fik jo en flint og en sand chicken af spy og panda assassin, eller assassin panda. Men det skal så være en af dem, man får i lootbags eller finder i dungeons. Så det skal vi skal lave en anden mob farm, og få en masse lootbags, og så kan vi gennemføre den her questline her. Så, yes. Men det var det for den episode her. Lige hurtigt. Lige hurtigt. Jeg tager 8 timer at lave det her, for jeg skulle crossbys alle de her skide kyllinger her. Hvad er det, jeg er i gang i? Det er ballade folk. Jeg lige over sover en gang her. Skal vi se dem? Kom og sov. Sådan der. De flyver rundt derovre og laver ballade. De sidder bare derop på en stol. Jeg kan ikke flyve nu. Så. Men det er jo kun et lille subset i køen. Vi skal have en række nu, og så skal den være 3 eller 2 i højden også. Og så er der ubudte gæster. Sådan der. Smidmøder. Så. Men ja, det er det, vi vil også næste episode. Om det bliver en stream på fredag, eller om det bliver en anden YouTube-episode, så skal vi kigge på de her ting med at lave strøm fra Hatchery Model. Det bliver nok en stream på fredag. Yes. Tak fordi I så med. Det var kyllinger. Ja. Så, vi ses. Hej.